Vores mand i Amerika, det er historien om vores danske ambassadør i Washington under 2. verdenskrig, Henrik Kaufmann. Han er jo vildt fascinerende, fordi han er jo den her lille grå embedsmand, altså en ambassadør. Han skal jo gøre, hvad regeringen siger. Han er udsendingen, så han skal ikke have sin egen mening. Og det er jo det, der er så sindssygt vildt ved ham, det er jo, at han beslutter sig lige pludselig for, at han har sin egen mening, og han kan ikke se sig selv tage imod ordre fra nazister. Så han beslutter bare, det nægter jeg, og så begynder han at etablere sin egen, kan man sige, private udenrigspolitik på hele landets vegne. Altså en handling, som jo gør ham til landsforræder, mens krigen foregår, men som efter krigen er slut, jo helt mirakuløst tryller ham om til at være en kæmpe helt, fordi han jo endte med at se rigtigt, nemlig at USA ville blive en stormagt i fremtiden, og at Danmark skulle være allieret med dem. Og nu er han altså alt andet end en lille grå embedsmand. Det er han heller ikke før, fordi han er meget snarere en eventyr, en diplomatisk mirakelmager, som gør ting og tager chancer og våger ting, som måske ingen før eller efter nogensinde i dansk udenrigspolitik har gjort. Do you remember what you used to tell me about diplomacy? You would say it's 50% information and 50% gambling. So, gamble. Og her lykkes det altså. Og det lykkes ham også at blive anerkendt af den amerikanske præsident Roosevelt som en slags enmands eksilregering. Han får råderet over Nationalbankens guldbeholdning. Han får råderet over indefrosne danske statsmidler i USA. Han får råderet over de indtægter, vi har fra en kryolitmine i Grønland. Og det betyder, at han ligesom på egen hånd bliver en slags staten Danmark, midt under 2. verdenskrig, hvor jo regeringen i København, bakket op af de fire demokratiske partier, fører en helt anden politik. Og det er det, den situation og det, den modsætning, det drama, som er drivkraften i filmen, og som også er drivkraften i den bog, jeg har skrevet om Henrik Kaufmann. Altså Henrik, hør nu her. Vi har fået et ultimatum. Overgivelse eller en total ødelæggelse af København. Forstår du det? Hallo? Henrik? Det overvejer jeg at erklære mig uafhængig. Han har den her helt vilde, rebelske side, som er meget overbevist om, at han ser, at hans måde at se tingene på er den rigtige. Samtidig med, at han jo er en del af sådan noget, et system, hvor vi forventer, at man parerer ordre, og man indgår i systemet. Det skal en ambassadør jo. Så rent filmisk har det været sjovt, det der med at have en hovedkarakter, som der er en masse forventninger til, skal opfylde en bestemt rolle, men han passer overhovedet ikke ind i den. Han er fuldstændig drevet af sin egen vision, men han er også drevet af at have det godt i sit eget liv. Det er sjovt, fordi man kan jo godt forveksle ham lidt med en idealist, at han kæmper imod nazister, fordi at han vil ondet til livs, og det vil han helt sikkert også gerne, men han vil også gerne sørge for at have det godt på vejen. Så på den måde, han er også en meget kompleks karakter. Tror de virkelig, at jeg blev diplomat bare for at drikke champagne? Ja, det ved jeg da ikke noget om. Det virker som om, de er blevet gode til det. Vores mand i Amerika, den foregår jo i 40'erne, og det der med 40'erne, det er, at alting er så smukt. Bilerne, kjolerne, møblerne, alt ser bare godt ud. Og det kan faktisk være en udfordring, når man skal lave en fortælling, som rammer publikum følelsesmæssigt, hvis alle bare sidder og svælger hen i, hvor smukt det er. Det duer jo ikke. Vi skal jo fortælle en historie. Vi har prøvet at lave et modpres til alt det her skønhed. Og det har vi gjort ved, at for eksempel arbejde rigtig meget med, at der er rigtig mange farver inde i det her univers. Pangfarver. Pink, gul, grøn, blå. Men vi har også arbejdet med et håndholdt kamera, hvor billederne nogle gange bliver uskarpe, og der er korn i billederne og sådan noget, for at få nogle fejl ind i noget af det her, som ellers er så smukt. Det ser jo så legende let ud, det her, hvad hedder det, sådan en film i 40'erne her, ikke? Men det er, altså, det er sindssyge mængder af research. Alle afdelinger er nødt til at lave, altså bare scenografiafdelingen, altså fordi hver gang der er en teske, så skal den jo være den rigtige. Eller for eksempel er der en scene, hvor Henrik Kaufmann presser appelsinjuice om morgenen, og der har vi jo research og sådan noget. Kunne man overhovedet forestille sig det på en ambassade? Ville en ambassadør selv stå og gøre det? Det ville han ikke så tit, men lige ham her, Henrik Kaufmann, han var meget optaget af sådan en helsedrikke. Så derfor har vi lavet ham gøre det. Jeg har jo som historiker arbejdet rigtig meget med Kaufmann og kilderne, og prøvet at komme ned i den historie.
Og det har været en kolossal udfordring, pludselig at skulle arbejde sammen med Christina om at lave en film om det. Altså, jeg tror, forskellen på at lave historieforskning, som du har gjort, og så lave film, det er jo, at jeg skal jo fortolke meget radikalt, fordi det er jo fortolkningen, som er filmen. Altså, hvor du dykker ned i kilderne, så bliver jeg nødt til at fortolke psykologisk og følelsesmæssigt. Det er ligesom min pligt som instruktør, det er også min drift som instruktør, det er at komme om bag ved alle kilderne og fortælle, hvad er det for nogle følelsesmæssige elementer, der driver mennesket i de her situationer. Men det, vi har til fælles her, det er jo historien. Altså, der er en historie, der skrider frem, og som for Henrik Kaufmanns vedkommende, er enormt spændende. Altså bare elementært, dramatisk, spændende, ja. Eksotisk, ja. Vild, ja, vild. I alle historier. Så det er sådan det, der har forenet os. If we do not want to die together in war, we must learn to live together in peace. Det, som er forunderligt ved den her historie netop nu, det er, at for første gang siden Kaufmanns tid, er verden i sådan et opbrud, hvor ingen ved helt præcis, hvor vi kommer hen. Amerikanerne er trukket sig tilbage fra verdensscenen. Vi har haft covid. Vi har kineserne på vej frem. Og vi er alle sammen ved at prøve at finde ud af, jamen, hvordan ender det her? Hvor kommer vi hen? Men det, som er forunderligt, er jo, at sidste gang, vi var i den situation, det var i begyndelsen af 2. verdenskrig, da Kaufmann tog de her dramatiske skridt i Washington. Og så var det i begyndelsen af den kolde krig, hvor Kaufmann jo også spillede en helt afgørende rolle for at placere både Grønland og Danmark i den nye verdensorden, der faldt på plads der med USA som centrum. Vi er enige om, at når rigsdagen samles i morgen, vil jeres første handling være at ratificere min grønlandsaftale. Det er vi jo tvunget til, fordi... Dernæst vil I udnævne mig som minister uden portefølje med ansvar for at deltage i San Francisco-konferencen, og derfor officielt bringe Danmark ind i de forenede nationer. Henrik Kaufmann er jo altså en umiddelbar spændende karakter til en film, alene af den grund, at han tør tage så sindssygt stor en chance for at medskabe den verden, han selv tror på. Altså, så på den måde håber jeg da, at historien om ham kan inspirere publikum nu til at selv tage en chance en gang imellem med at medskabe den verden, vi tror på.